jer alle sammen. I dag, den 5. juni, på forårsdag. Tillykke til jer alle sammen med hensyn til pressemøde med en generel status på coronasituationen. Det skal vi fremlægge om. Jeg kan sige det, at i går blev Grønland igen et land med 0 smitte. Det er blevet raske, de 2 sidste, og det er godt nyt. Især her 10 dage før fase 1 af genåbningen af Grønland begynder. Det anser jeg for at være et godt nyt. Og forudsætningerne for fase 1 er kontrolleret indrejse, og alle, som rejser ind, skal følge vores lands indrejseregler fra den 15. juni. Og inden I skal afsted fra Danmark for eksempel, så skal I være testet for smittefri 2 dage før afrejsen. Og I skal også kunne vise en negativ testresultat, inden I tjekker ind. Og inden i afrejsen skal I også have sørget for at udfylde smutblanketten. Den kan hentes på hjemmesiden. Det sikrer, at den rejsende, hvor det skal hen, og hvor det skal bo hen. Og det er virkelig vigtige informationer, man er nødt til at have på forhånd, for at kunne opspore, hvis så frem der opstår en sygdom under, således at kan overholde retningslinjer vedrørende det fagkyndiges retningslinjer. Og når man kommer til Grønland, så skal man også direkte i hjemkarantæne, og på 5. dagen af din hjemkarantæne skal du retestes for COVID-19. Og hvis din test er negativ, ophører din karantæne. Er din test positiv, begynder din hjemmeisolation. Det har vedkommende i hvert fald mere ansvar for. Og landslægeembedet vil tage kontakt til vedkommende omkring nye forholdsregler. Og med hensyn til det, så har jeg sammen med Banera, og hun kan uddybe. Jeg vil nu give ordet til Banera, og det seneste 2 smittetilfælde er blevet raske igen. Og igen ingen smitte med COVID-19 i Grønland. De sidste 2 tilfælde viser, at indrejseregler virker, og at det er essentielt at overholde hjemmekarantæne. Vi siger tak til Banera, og med hensyn til retningslinjerne, det skal følges nøje alle sammen til punkt og prikke. Det opfordrer vi i hvert fald stærkt til, således at uanset om vi ikke har nogen smitte på nuværende, for der kommer jo indrejsende og udrejsende hele tiden. Vi aner ikke, om vi står lige ved siden af dem i en forretning, eller møder dem på gaden. Og først senere hen kan vi først finde ud af, at når du lige er ankommet til landet, så derfor skal vi følge retningslinjer om at afholde afstand og nyse i ærme og undgå håndtryk og give knus. Det skal vi blive ved med at undgå. Vi gentager hele tiden disse retningslinjer, fordi det er vigtigt. Jeg kan dertil også sige, at det har vi været virkelig flinke til at overholde. Og jeg vil også gerne sige derudover, at Banera og dem fra landslægeembedet følger nøje med, hvad der sker i resten af verden, således at det kan være parat til at lave genåbningsplaner på forskellige områder. Men på nuværende starter vi genåbningen den 15. juni,
og om ugen kan der så blive mulighed for, at der kan ankomme 600 personer, og derfor kan jeg kun gentage, at man skal rette sig efter retningslinjer, og journalisterne, hvis de har spørgsmål, så værsgo. Har I lavet nogle særskilte retningslinjer for Kangerlussuaq? Banera? Der kan tages test i Kangerlussuaq, men testene er nødt til at blive sendt til Nuuk for at blive analyseret. Jeg jeg forstår om med hensyn til passagererne, de gerne skal adskilles. De er stadigvæk under udarbejdelse, hvilke retningslinjer der skal udstedes. Med hensyn til de der testprøver, laboratorierne, de mobile, kan det blive til rådighed i Kangerlussuaq eller hvad? Vi er ved at arbejde for, at sundhedscentrene det skal kunne sættes op. Det vil det blive gjort i den her måned. Tak, Jensine. Tak. Tak. Genåbningen er under planlægning. Og så vil bekymringssituationerne blive større igen. Og med hensyn til opstramningerne har jeg nogle ting på det rent politisk styrende eller embedslægeområdet. For eksempel dem, der vi ser, at dem, der skal rejse ind i Danmark, det er nødt til at have mundlap på eller mundbeskyttelse. Vil det ske det samme her i Grønland? Det vigtigste er her, at skulle sige, at hvis vi skal undgå smitten, at man skal holde afstand, som Kim sagde med, at vi skal nyse eller hoste, så skal det ske under ved at bøje albuen og vaske hænder, og selvfølgelig også det med de masker, man kan tage på, for at det er noget, som de syge de bruger, men når man ikke er syg, så hjælper det ikke ret meget at skulle bruge dem. Man skal også tænke på, hvad det er for nogle typer masker, der bliver brugt. Og det, der bliver brugt i sundhedscentrene, det er det bedste, der kan hjælpe til at kunne undgå smitte. Men I har ingen planer om det, eller hvad? Med hensyn til fra sundhedsvæsenets side, så anser vi det ikke for at være formålstjenestligt. Jeg glemmer helt til. Hvad med hensyn til opstramningen med hensyn til genåbningen, har I tænkt på hvilke retningslinjer af de, der eksisterer allerede nu, om det skal strammes op igen, eller hvad? Ja, vi har sagt tidligere, at hvis vi skal foretage en genåbning, så skal man kunne forvente, at der skal ske et eller andet, at der kan ankomme en, der er smittet her til landet. Det kan vi forvente på forhånd. Og så har vi en forpligtelse til at kunne have sådan nogle beredskab i skuffen, som vi kan bruge, eller på anden måde, som kan blive nødvendige. Det er så coronasekretariatet, som er ved at udarbejde med hensyn til, hvilke indstillinger der skal give til selvstyret. Med hensyn til genåbningen, det har vi et budskab om, at når det bliver den 15. juni, hvilke retningslinjer det skal følge, når det skal rejse med hensyn til opstramningen, og vi skal nok nå til dem, hvilke handlinger vi vil lave retningslinjer for. Det skal nok komme. Merita?
Rønner. Der er stadigvæk en lille smule uklarhed omkring de her 600, der må rejse ind om ugen fra den 15. juni. Kan du fortælle lidt om, hvordan folk prioriteres, og om det kun handler om, hvem der køber billetter først, eller om der også prioriteres på andre måder? Jeg er lidt i vildrede over, om jeg skal svare på grønlandsk eller dansk. Med hensyn til de billetter, 200 om ugen, de kan købes af hvem som helst på nuværende. Og hvad så med de 400? Øh, jeg skal, alle de 600. Den første, der køber det er først til mølle. For eksempel, når det drejer sig om et fly, der kan have 200 passagerer, det er først til mølle princippet, der bliver brugt. Jeg kommer vist til, at der er 200, men jeg mener, at det er 600 om ugen, der kan komme hertil ved at købe først til mølle billetter. En enkelt fly kan have 200 passagerer, og så er der så 3 flyvninger om ugen. Okay. Men er der ikke nogen, der er prioriteret til selvstyret for eksempel, eller sundhedspersonale, eller... Malunde. Hvis det skal blive aktuelt, så for eksempel hvis der så kan man have få sæder til at få reserveret til det, der er nødvendigt at skulle være med i fly. Det er så kort fortalt, først til mølle billetterne er til rådighed for om ugen. Og hvis der sker noget særskilt, så kan man lave en ordning. For eksempel, hvis der er en, der bliver akut syg, så kan man handle ud fra det, som man plejer at gøre. Tak. Med hensyn til sundhedsvæsenet, hvis der skal ske en smitte igen i forbindelse med genåbningen, hvad med de almindelige patienter, servicering af dem, vil der ske nogle ændringer, hvad de drejer sig om? Eller vil man blive ved med at kunne behandle de normale patienter i gåseøjne? Banera? Ja, den jeg har viden om på nuværende, så er man allerede startet med at behandle normalt på sygehusene, i og med at der ikke er smitte. Men vi skal også huske, når det er sagt, at der kan ske sådan en situation, at vi sundhedsvæsenet er nødt til at prioritere, hvad for nogle opgaver de skal prioritere. Men her skal det også siges, at Beredskabskommissionen har udmeldt meget klart, at hvis så frem der skal ske en smitte, så vil der være nogen hjælp fra beredskab time i sundhedsvæsenet i Danmark, som er klar til at 40 personer og 60 politiembedsområder er klar til at kunne hjælpe, således at for eksempel, hvis der skal opspores nogle smittede risikogrupper, så kan de hjælpe også med at udføre arbejdet. Og så har vi også nogle personale i beredskab, som er klar til at kunne være klar, hvis der opstår nogle akutte, for eksempel hvis der sker noget i Bamjord, hvis der sker en stor smitte der, så kan man også nogle redskaber allerede klar til at kunne gøre, hvad der skal gøres. Og
Vi har allerede udført disse planer, således at de er klar til at blive taget op, og hvis der skulle ske sådan en smitte. Så derfor den sidste Arktisk politiembedet og landslægeembedet og derudover de relevante instanser inden fra kommunens side, de er med i en beredskabsgruppe, således at det kan være klar til det, hvis der skulle opstå noget akut. Jensine? Tak. Jeg har også et spørgsmål med hensyn til, hvad politiet arbejde, så det vil sige, at vi er blevet påbudt, at vi som borgere skal vise, at vi har et mere ansvar, fordi det for at kunne undgå denne smittespredning. Det med, at politiet bliver indblandet i sådan udredning af de smittede. Har de haft nogle udmeldinger om, hvordan om de bliver fulgt af samtlige borgere, eller andet? Er vi dygtige nok? Du har nok du er politirepræsentant, der jeg kan lege politi og sige, at ifølge de indmeldinger, vi har fået fra forskellige sagsområder, det har ikke været et problem. Men vi har selvfølgelig set, når vi selv er i byen, at det er som om, vi har glemt retningslinjerne og slække vores adfærd, når vi er blandt mange. Men der har ikke været nogle meget grelle situationer, hvor politiet har været nødt til at være indblandet. Merita? Tak. Der har været en del bekymring omkring situationen i Kangerlussuaq, og jeg forstod, at der stadig arbejdes på retningslinjer for, hvordan man skal opføre sig, når man kommer igennem i Kangerlussuaq. En af bekymringerne går på, når man går i tax-free-butikken, at den er meget lille, og man kommer meget tæt på hinanden. Har der været nogle overvejelser om for eksempel at lukke den, eller begrænse antallet af personer, der kommer ind ad gangen? Banera med de retningslinjer eller handleplaner, det er blevet drøftet indbyrdes mange gange, hvad der er ulemper og goder, og veje sådan meget nøje op, så vil det blive fremlagt, når det er blevet klare. Ja, jeg kan også kun påminde om, at allerede nu er vi startet med at sige, hold afstand fra mig, og forretningerne, det siger det også gennem højtalerne, at gøre kunderne opmærksom på, at de skal holde afstand. Og det har også blevet forpligtet til at udføre det med ansvar, det har. Og fra vores side bliver vi ved med at gentage, at vi skal holde 2 meters afstand. Det skal vi blive ved med at høre efter. Den senere. Tak. Det du sagde det sidste år med hensyn til det, at det offentlige, vi skal ikke afvente. Man kan godt lave nogle retningslinjer, for eksempel, du nævnte forretninger som en eksempel, at de selv kan lave nogle retningslinjer, der skal gælde inden for deres butik, for eksempel. Ja. Men det skal ikke være mere slække end det myndige havenes retningslinjer. For eksempel forretningen i Kangerlussuaq afhænger af
med hensyn til, hvad brandvæsenet har givet tilladelse til, hvor mange folk, der kan befinde sig indendørs. Det skal man så rette sig efter, for det er halvdelen af deres påbud, at kan være inde, og hvis det er nødvendigt, kan vi som myndighedshavende være med til at udmelde om, at det skal følges nøje, disse retningslinjer, der er for hver situation. Det er det samme for os også, når det drejer sig om sundhedsvæsenets retningslinjer. Ja. Tak, jeg vil igen minde om, at alle skal følge indrejsereglerne, og sige tak til jer. Og derudover gerne sige, at vi indtil nu virker har været lykkes for os, indtil nu i hvert fald, for de der har været syge, vi har haft, der har ikke været respirator på sygehuset, det har været i hjemmeisolation. Og så vi har undgået spredning af corona i vores land. Med hensyn til din spørgsmål, Jensine, er vi artige nok til at høre efter retningslinjerne? Ja, vi er artige, så det er derfor, at vi kan komme med ros om, og vi er nødt til at give dem noget stof til eftertanke for vores medborgere, at hvis vi skal tænke på de sårbare, vi har i samfundet, så er vi nødt til at afholde nøje retningslinjerne korrekt, for vi ved jo ikke, om vi kan være i nærheden af en, der er ved at få symptomer eller ej. Så derfor alle passagerer, der kommer fra Danmark, skal jo også, hvis de føler sig ikke helt raske, så lad dem blive hjemme og blive testet. Og selvom man er blevet testet for 2 dage inden rejsen, og det er meget, meget vigtigt for os alle sammen, og hvis vi føler os syge, så skal vi blive, hvor vi er. Jeg siger tak til samtlige her i landet for at respektere retningslinjerne. Fortsat god dag, og tillykke til fædrene i dag. Tak.